The Voice on. Med Chris og Heino. Så er vi gæstestudiet. Det er Samuel. Hej så. Hej Samuel. Du, tak fordi du ser mig. Du er faktisk blevet kendt allerede inden, at et program er startet. Det er nemlig på mandag på Kanal 5 kl. 21, man kan se Total Blackout. Yes. Og der har jo altså figureret sådan et YouTube-klip. Der er faktisk 1,5 millioner, der har set det nu. Det er også blevet set på amerikanske tv-kanaler. Ja. Hvor du skal lugte til noget. Ja, det er rigtigt. Vi vender lige til en god røv. Ja, det vender vi lige tilbage til, vi skal se klippet her om et øjeblik. Men Samuel, hvem er du egentlig? Jamen, jeg er 31, og jeg er fra Gloster bag, så jeg er egentlig far til min søn Tristan. Og ellers så... Men der har været en mor, ikke? Der har været en mor. Det er okay. Ikke mig, der har født ham. En sur sok. Sur underbukser. Det skal ikke. Det ved jeg ikke. En sur røv, altså. Føj, mand! Der er 1,5 million, der har set det her klip her. Hvordan er det at blive sådan et YouTube-fænomen lige pludselig? Jamen, da Lewis ikke sagde, at jeg synes, det var sjovt. Selvfølgelig synes jeg, det er skide sjovt. Det vil jeg da ikke lyve om. Men sad du hos din studievejleder i 9. klasse og sagde, ved du hvad, om 15 år, så vil jeg gerne være ham, der snuser til en røv i hele verden. Og så sagde han, det gør du, Samuel. Det har jeg så ikke lige gjort, men... Det gjorde jeg nemlig. Men det gjorde du, okay. Føj, mand! Har jeg stået og lugtet til en sur røv, mand? Hvad er det håbet? Fortæl mig. Har jeg stået og lugtet til en røv, mand? Det er, hvor du lugter til en røv, også? Ja. Der når du ved at nævne, at sure sokker og sure underbukser, inden du når frem til sur røv. Hvor klamt er dit vasketøj derhjemme? Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald ikke lige så klamt som den der sure røv. Det er 100% sikkert. Men, Hvorfor lugter dine sokker af sure røv? Jeg ved det ikke. Er du blevet tør for toiletpapir? Jeg tror, det må være noget i den retning. Så, men jeg er okay. Altså, så har jeg også prøvet det, jo, ikke? Der er ikke de kommentarer, jeg ikke har hørt, jo. Har du så snakket med ham der, der lavede røv til? Nej, der har jeg faktisk ikke overhovedet. Ikke? Nej, ham har jeg så ikke været i kontakt med. Men ville du godt kunne sidde og drikke en kaffe latte med ham en dag? Ja, altså, jeg ved det ikke. Altså, vi kunne prøve at bytte rolle, jo. Så kunne jeg prøve at stå med røven i vejret. Vil du gerne det, hvis det var? Det gengælder jo altid godt, ikke? Så, men jeg vil sige, altså, jeg kunne mærke de der hår på næsen, og det er nok derfor, jeg gættede på super sokker og underbukser og sådan noget. Så også, som sagt... Der er mange hår i dine sokker. Nej, men det var det der, man ligesom kunne mærke. Det var det, jeg kunne føle mig frem til. Tror du, at der er mange piger, der godt vil snæve med dig nu her, hvor du kommer frem som ham, der lugtede til en røv? Det tror jeg ikke. Hvad var det for et show, der blev vist i år i USA? Jeg tror, det var Jimmy Kimmels live show. Så var der også nogle andre shows rundt omkring i verden, hvor det også var blevet vist. Men har du fået nogle henvendelser fra udlandet? Altså, ja, det har jeg faktisk. Der er der nogen, der har henvendt sig fra udlandet til mig, skrevet nogle skægge ting. Også, så vidt jeg ved, der var en pige, der skrev til mig, som selv skal være med i det. Jeg tror, det var i Holland. Så man har simpelthen fået det til udlandet, konceptet? Det har man. Det er i hvert fald sådan, jeg kan forstå det. Så det er et program fra Danmark af, som altså Danmark har fundet på. Hvad hedder det, Samuel? Jeg ved, at du også senere på året eller et eller andet skal være med i det, der hedder... Dating in the dark. Ja, dating in the dark. Det er også noget, der er mørkt. Du er meget glad for mørke rum. Ja, det er åbenbart, de holder lige mig i de der mørke rum, så ja, jeg skal... Men har du nogensinde prøvet at være til en date med en pige, du ikke kunne se? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke prøvet, så det bliver noget af en oplevelse jo. Okay. Senere på året jo. Så det ser jeg frem til. Men hvis nu, at du bliver afvist, vil du så mene, at det er mere sur røv, end det andet var? Det er nok lidt mere sur røv, ikke? Det er ikke så skidt at blive afvist af en kvinde, jo. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.